Så jeg kan ikke se mit mærke. Det er så mærkeligt nogle gange, det er bugged. Nogen, der lander i starten af byen, og nogen lander ud mod vandet, der laderne derude. Se noget der. Der står nogen. Han er ramt. Han er rigtig ramt. Okay. Se, vil du kæmpe eller hvad? Han er ramt 3 gange. Skal vi vende om? Nej, det synes jeg ikke. Jeg er skadet. Men jeg er bare overrasket over, hvor altså, han har fortrudt så meget at stille sig derude for at skyde. Ja, okay. Så ser jeg ikke noget. Ja, vi stopper. Bil. Vist. Nej. Jeg smed mig også lige med en MK. Bil. Hvilken retning? Nord. Jeg blev i tvivl nu. Jeg hørte fandme et eller andet. Nej, den triller ind. Jeg synes nok, jeg hørte et eller andet. Kommer Rejderen sgu igen. Han fløj ind i en sten derovre. Skyder hen over de hegn, den der. Kommer lige henter nogle bøtter. Der ligger der en 6'er her. Nå, jeg har ikke set. Noget for nord nu. Jamen, det er ikke engang oppe i flighteren. De fløj ind i... What the fuck? Han ligger nede der. Hvordan? Og hans mag. Og den anden? Okay. De fløj ind i droppet. Ja, jeg så det godt. Hold kæft, mand. For satan, det er sjovt. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Vi er for sent ude nu. Nu vælger jeg bare et compound, og så plaffer vi dem. Okay. Det bliver hernede, fordi jeg stoler ikke på, at vi kan tage dem der. Så vi kigger mod syd, tænker jeg. Ja. Syd, ikke? Godt. Jeg tænker, at der er nogen, der er rendt bagom. Det er der ikke. What the fuck? Oh my god, hvor er vi heldige. Der er ikke noget. Der er noget deroppe. Der er kraftigt noget deroppe. Nej, han... Okay, han ligger helt deroppe. I er oppe på vejen, så okay. Okay, de må have nakket ham over ved blå. Jeg har ikke set ham løbe. Nej. To stykker lige heroppe. Pusher henover nu. Nej, jeg trækker hen til stenen, ja. Må jeg lave et headshot, hvis jeg kan? Ja. Kunne jeg ikke. Den sad altid stille. Han løber ned lige ude foran der nu. Godt. Jeg ser ham desværre, sorry.
har smukket lidt op. Der er absolut ingenting her jo. Der er 2 tilbage, det er dem derovre. Vi har ingen sted at være nu. Smuk for fanden. Ja, det er noget lort det her. De er heller ikke indenfor endnu, tror jeg ikke. Ja. Det er en solo. Så er der soloen herovre. Ja. Lige der. Jeg vil helt. Pusher ham ud med en granat nu. Wow. Sådan. Okay, vigtigt. Hold kæft, han skød godt.